munkene, de må ikke arbejde, så de skal ud hver morgen og tænke deres mad. Hvis man arbejder, så skal man tænke på penge, og man bliver sådan distraheret ind i sit hoved i forhold til at koncentrere sig om det, der er vigtigt. Nemlig at sidde og mærke, at man er i live, at man eksisterer, og man kan komme i kontakt med sin indre Gud. Fordi ifølge munken, så har vi alle sammen Gud inde i kroppen. Eller ikke Gud på den måde, som vi tror, eller sådan, vi snakker om Gud på her i kristendommen i Europa, men mere på sådan en måde, at vi alle sammen har noget guddommeligt inde i os, og det kan man komme i kontakt med, hvis man sidder og ikke skal tænke på at arbejde. Så de er nødt til at komme ud og tjekke deres mad. Og folk de vil gerne give dem noget mad at spise, fordi at, så har de ligesom været i kontakt med en munk, og det er godt for dem. Så kan de sådan måske få lidt gode råd til deres hverdag. Munkene de er sådan nogle meget klart tænkende mennesker, som folk gerne vil vende deres problemer med. Så det med at komme hen og give munkene noget mad, det vil de rent faktisk gerne. Det er ikke sådan nogle lavsige tigger, som folk de sparker til på gaden. Nej, munkene, der er kæmpe stor respekt omkring dem. Så de får en masse mad, de får ris, de får kylling og karry, og de får chili, nødder og alt muligt andet lækkert. Og jeg har selv været med til at prøve det. Gik rundt der i barter, helt pelskaldet. Det er jo ikke længere. Jeg har fået lidt mere hår. Så det er så tid siden, jeg var i Myanmar og være munk. Men det er altså en munkekuffert, som man bruger til madindsamling om morgenen. Jeg håber, at du har nogle af svarene rigtigt. Hvis du ikke havde, så er det med at suge ind på hjemmesiden, drdk/nørd, og få set nogle Myanmar-programmer. De er nemlig bare helt fantastiske. Men det ved du, for jeg tror, jeg har set dem sammen med Søren. Men jeg håber, det gik godt i quizzen på Horsens Byskole. Søren, kan du have det rigtig godt. Jeg glæder mig til, at vi mødes ude i haven en dag, og I andre, det kan være, vi ses ude i virkeligheden. Og indtil da, så håber jeg, I kommer på nogle gode eventyr. Kan I have det godt? Hej hej.